Jeg vil gerne lære dem, at ved at tro på livet, så kan man faktisk komme rigtig langt. Og ved at lære selvstændighed og det at arbejde for ting sammen, så kan livet faktisk lykkes. Det vil jeg gerne lære dem. Jeg valgte skolen, det var, jeg så den måde, de boede på, og jeg blev rundvist, og jeg synes, at det så godt ud, og jeg hørte de muligheder, der var på skolen. Det allerbedste for skolen, det må være linjefagene og vennerne. Linjefag, det er en speciel form for valgfag, som man er lidt ekstra fokus på. Sådan så, at eleverne de vælger en linje, de kan gå på, og så er det der, de har deres interesse. Det vigtigste for mig som lærerne, det er, at eleverne har det godt på Haraldsvik. De skal være glade for at gå i skole, fordi når eleverne er glade for at gå i skole, så får de også lært noget. Men det er selvfølgelig også vigtigt, at de lærer noget, og i det hele taget, at de har et rigtig godt efterskoleår. Jeg synes, maden er udmærket. Især aftensmaden. Jeg elsker, når der er rugbrød med lever på sig og ristet løg. Jamen, vi tænker meget på den måde, vi laver maden. At vi bruger mange grøntsager. Elever i køkkenet. Jamen, fordi vi kommer til at snakke med unge mennesker, og vi elsker bare at snakke med jer. Og så samtidig lærer noget også i køkkenet. Så vi får lidt mere tæt forhold med jer. Det synes jeg bare er fedt. Hvordan er det at arbejde som pædagog på en efterskole? Jamen, det er simpelthen en rigtig spændende job. Det er en fantastisk job, fordi at man er en del af en stor enhed. Det er fedt at tage et sabbatår på Haraldsvik Efterskole, fordi at man får chancen for at lave noget, der er sjovt i sin hverdag, og lave noget, der er anderledes, end at sidde og kigge nogle bøger og læse. Jo, men det er fedt det der med, at man skal... Altså, jeg har selv været elev på Haraldsvik Efterskole, så det er lækkert at komme tilbage hertil. Og faktisk lave noget andet end at være elev og ikke gå i skole, og så faktisk have et arbejde, og så lave de her forskellige givet over medarbejder ting.